Ja.
ser du så Michael? Og ved du, om der kan se dit ansigt? Hvorfor kører? Ja. Bare tag dig med ind nu. Nu når jeg, hvor jeg har været så meget ude, som jeg har haft de chancer, der er nogen, der har budt sig, og det ikke helt har kørt for mig, så det her, det kulminerer nu, er så stort for mig lige nu. Det er helt vildt. Altså, den her bukkejagt, altså, jeg har aldrig set så mange dyr på en bukkejagt, som jeg har nu. Altså, og så, når der har været så mange op- og nedture indtil nu, og det så endelig lykkes her efter så lang tid. Det er helt vildt, altså. Men kom og servere så fint først og rune ud. Den filmede jeg altså ikke. Nej. Den har vi set så tit. Ja. Og det var hende, der gik og snorkede bagved os. Ja, vi hørte jo en stykke tid, jo. Jamen, det vidste vi jo ikke. Jeg tænkte, at jeg har også hørt bogen snorke, nemlig. Jeg tænkte, det er nok ham gaffelbogen, der går og snorke. Ja, det er det. Og så har vi også hørt en bøge rundt omkring, jo. De har bøget. Der er flere dyr, der har bøget. Der er rimmerskredet relativt meget gang i den. Det har der været, ja. Hvor længe har vi siddet nu? En lille halvanden times tid? Ja. Sådan siger jeg. Ja. Havde du fornemmelse af, hvor du træffede den henne? Jeg filmede den fint. Jeg har en fornemmelse af, at den nok har siddet lidt højt, men stadig lidt lungeskud. Lungeskud? Ja, men den, vi hørte jo den for ind, det derhenne. Ja. Den løb lige ind i pilekvarterbanen, tror du ikke, den kan? Jeg tror rent faktisk, at den løb ind i skælden herovre. Ja. Og så løb ned igen og forrent ind i bilen. Der bliver ikke nogen problemer med, hvis det er dobbelt lungeskud, at finde noget svejs på den der. Nej. Jeg synes, den faldt ret tidligt. Gjorde den ikke? Blev den ikke om? Hvis den løb lige nogle meter, så faldt den. Det tog 5-10 sekunder, så kunne vi høre, den faldt. Ja. Så det er ikke særlig længe. Fedt. Nu skal vi jo finde den om lidt. Nu bliver vi lige... Det er lige et stykke tid. Vi er lige 10 minutter mere. Ja. Så går vi ned og kigger på bilen. Så lykkes det, Michael, jo. Langt om længe. Jamen, det er så vildt. Det er så dejligt. Det er sådan en perfekt afslutning på en dag. Altså. Ja. Lang arbejdsdag, og så komme herned i de her omgivelser, du har her. Det er det næstbedste, ud over at være hjemme. Ja. Det er at komme herned, sidde her, nyde naturen og være en del af den. Og så få dyrene så tæt på, og så lykkes det at få bukken her til sidst. Det er vildt. Hvor skønt lykkes det. Jamen, det er så dejligt. Det er simpelthen så dejligt. Så vi skal bare sidde hernede. Ja. Skøn aftenstund. Ja. Det er godt, Michael. Der er den. Så lykkedes det endelig. Endelig. Tog sin tid at finde den, men vi gjorde det. Fedt. Det er så i orden. Jeg kommer lige hen. Jamen, så lykkedes det, Michael. Efter... Nej, ja, det var svært med svejsen. Der var ikke meget af det. Det var der, ikke? Endnu engang en helt eminent oplevelse, det har været for mig. At være den her sæson, som sagt. Som jeg sagde før, med så mange op- og nedture, der egentlig har været, ja. Og været ude så meget, så det har simpelthen været ekstraordinært vildt for mig, som jeg, ja, jeg kan simpelthen ikke beskrive det, altså det, man er jo helt rundt på gulvet. Ja, det så vi godt på filmen, men det manglede også bare, det var fint. Ja, det gjorde det. Det lykkedes. Ja. Det er dejligt. Endnu en gang tak for det, Dennis. Velkommen. Jo, tak. Og så lykke med det, Michael. Tak skal du have, Dennis.